Silkeborgs træner sidst optrådte her, var det også hans sidste kamp i en strålende karriere. Preben Elkjær spillede for Vejle, og det var en knald- eller faldkamp mod B1913 om Superliga-status i 1990. Dommer Peter Mikkelsen viste Elkjær det røde kort for endnu en eftertakling. Og i aften bliver Elkjær uden for banen formentlig. Hvad var det, der skete? Jamen, det har I på bånd. Et anstrengt smil for træner Elkjær, og så ellers klar til kamp. En kamp helt uden røde kort. Vejle er på jagt efter sæsonens første hjemmesejr, og Silkeborg skal spare kræfter til fredagens kamp på Lyngby, og næste onsdag mod Sparta Prag. Det var gode odds til Vejle, og de startede da også med den sædvanlige omgang tryllerifodbold i det første kvarter. Her er det Jesper Søgaard, der får afsluttet efter et hurtigt Vejle-angreb. Som sagt, Vejle angreb og angreb. Skjult i mængden er det igen Jesper Søgaard med et nærgående forsøg. Men Vejle kan ikke, i stedet får Silkeborg chancen. Silkeborg tæt på, men ikke tæt nok. Vejles midtbaneslider Alex Nørlund med en kilometeraflevering til forsvarsspilleren Claus Eskildsen. Stolpe, og tillykke med fødselsdagen Peter Gravlund. Han blev 19, og Vejle kom foran 1-0. Vejles mål fik Silkeborg lidt længere frem, og skarpheden fulgte med. Nu var Silkeborg tændt, og det er 3 minutter senere. Kjeld Bonninggaard kender vejen fra sine dage i Vejle. Han husker også, hvordan man afleverer. Og Heine Fernandes kan man altid stole på 1-1 efter første halvleg. Anden halvleg, og Preben Elkjær har sikkert sagt, fremad Jesper Thyssen, og det gør han så efter bare 4 minutter. Vi har nu kun et kvarter tilbage af kampen, og begge hold har spillet hinanden fint i et godt tempo med pæne chancer. Her viser Peter Kjær sig fra sin allerbedste side, men det var det. Igen et godt spillende Vejlehold, men de har stadig sæsonens første hjemmesejr til gode. Det blev nøjagtigt, som jeg havde forventet. Et teknisk godt Vejlehold, men de havde store problemer, for vi stod rigtigt på banen i dag og havde den rette indstilling, og jeg synes, vi spillede en udmærket kamp. På den anden side må jeg også sige, at vores spillere er måske lige lidt trætte. Derfor får de ikke afgjort det andet halvleg. Man kan godt se, at vi har mange kampe i benene. Er du tilfreds med at have 1 point med hjem? Ja, det er fint også.